Jamen, det synes jeg sådan set er i orden, hvis de ellers vil, hvad skal man sige, tale ordentligt og gøre det super. Så synes jeg, det er fint nok. Det er helt i orden, så de sociale medier og de almindelige mennesker kan komme i forbindelse med det og komme med kommentarer til deres holdninger. Det er jo fint nok, at med nogle tilfælde, der kan de jo komme frem med nogle af deres holdninger og meninger til forskellige ting og sager. Fordi det er et medie, som rigtig mange følger med i. Det er både de unge og de lidt ældre. Og ja, der er mange, der ser det. Så det synes jeg er fint nok. Ja, nogen vil jeg godt. Hvilken for eksempel? Jamen altså, dem jeg ligesom sympatiserer med, først og fremmest. Klart, ja. Nej, det er interessant. Ja, det synes jeg, der er. Så det ikke kommer også væk, altså private ting, og igen det der med, at man holder en ordentlig tone. Ja, man taler ordentligt til hinanden. Ja. Det synes jeg er rigtig vigtigt. Der kan jeg ikke lige komme på noget. Altså privatlivets fred, måske. Det var så det eneste, men så synes jeg, det er okay, at de må skrive om alt, fordi så kan man også holde sig til, hvad de mener. Tak. Tak, velkommen. Tusind tak. Hej, god dag. Det kan man jo ikke lade være med at blive meget ked af, når man læser, men det er jo derfor, man skal prøve at holde sig væk fra det, fordi jeg tror, det er uundgåeligt. Altså, når man er en offentlig person og også vælger at dele sine glæder og sorger, så får man meget positiv feedback og tilbagemeldinger, men man får helt sikkert også noget, der er negativt, og det skal man jo så bare prøve at sortere fra. Igennem den her proces, synes du, det har hjulpet dig at være en offentlig person, eller har det overordnet gjort det sværere? Jeg synes, det har hjulpet mig, fordi jeg netop har haft mulighed for at stille mig op og sige, jeg har brug for, at nogen giver mig håb. Jeg har brug for, at der er nogen, der kommer og fortæller mig deres historier, der kan vise mig og overbevise mig om, at der er lys for enden af tunnelen.